passive hus her, hvad det er for noget. Fremtidens bolig. Det her, det er huset, der er bygget i udlandet. Alt er simpelthen tilladt inden for det her, stort set. Alle former for arkitektur osv. Historien om det her, det er jo ganske enkelt det, der hedder Nul Energihuset over på Danmark Tekniske Højskole, som blev lavet efter oliekrisen i 1973. Det var simpelthen et Nul Energihus. Problemet var bare, at det var meget, meget dyrt og meget teknisk. Det havde en kæmpe store solfanger heroppe på taget, en stor lager sammen. Det blev alt for teknologisk. Der blev også lavet huse andre steder i verden, men de var alt for dyre. Man røg simpelthen ind i det, som man kalder det klassiske problem. Og det viser det her diagram her. Her på x-aksen, der har man rumvarmeforbruget per. Det er simpelthen rumvarmeforbruget per kvadratmeter. Og den grønne linje her, den viser, at ens energiudgift falder og falder og falder, og er faktisk 0, når rumvarmeforbruget er 0. Sådan skal det være. Så er der ens byggeomkostninger, hvad det koster at bygge huset. Omkostningerne stiger, og lige pludselig løber det utrolig stærkt. Man får ikke ret meget for pengene til sidst på isolering. Og totalomkostningen, eller det er huslejen, den begynder også at stige meget voldsomt. Det er helt klassisk her. Så sker der det, at i slutningen af 80'erne, så er der nogle tyske og svenske forskere, der finder ud af, at når vi kommer ned og laver de her passive huse, så kan vi pludselig introducere nogle meget, meget simple varmeanlæg. Og vi skal faktisk ned omkring 15 kWh per kvadratmeter. Det svarer til 1,5 liter olie per kvadratmeter til opvarmning. Hernede omkring, der kan vi begynde at lave nogle meget simple installationer. Vi kan faktisk varme husene op med luft, hvis det er det, man vil. Eller mikroradiatorer, mikrogulvvarme. Og så får man et nyt fald, så det økonomiske optimum, hvis man snakker om et hus, det skal betales af over 25 år eller 30 år. Det er, vi har faktisk herude omkring, der har vi sådan et økonomisk optimum. Lidt omkring økonomi og forurening og så videre. Gamle huse der fra 72 eller tidligere, de bruger op imod 30 liter olie per kvadratmeter. Så hvis vi regner med 12 kroner, som vi snart kommer til at betale, jamen så der er mange af vores kolleger, de sidder jo måske med 50.000 kroner om året bare til olie. Hvis det er et passivt hus, så er det 2.700 kroner. Okay. Og det er et hus, der har et nettoareal, altså det er et indvendigt areal på 150 kvadratmeter. Det svarer til et dansk hus med 180 kvadratmeter udvendigt. Så det her, det er ganske utroligt. Et klasse 2 hus, det er jo det, der bliver standard nu. Det vil lægge på ca. 8.500 kroner til op. Jeg vil også fortælle lige kort om det her Thyholmhus. Det er, som er blevet bygget i forbindelse med komforthusprojektet. Vi har lavet en masse beregninger på det, og vi har beregnet energiforbruget til at være 4.900 kWh strøm. Huset det har et jordvarmeanlæg. Så det bruger egentlig strøm til at varme vand og rumvarme op med. Så det er det, man vil aflæse på elmåleren, det er egentlig beregnet til 4.900 kWh. Og det er el til alt. Det er lys og varme, madlavning, alt, simpelthen alt strøm til huset. Og det, der er interessant, det er, at vi har faktisk fået målinger nu fra det første år. 4.500 kWh, det er ekstremt lavt. Det er til alt i huset. Og det svarer til, at hvis man smider cirka 50 kvadratmeter solceller op på taget, så går det altså i nul. Nu bor jeg jo også i Thy, ikke? Og jeg fyrer med træ. Så jeg er jo vant til at bruge cirka 35 rummeter om året til opvarmning. Det her hus her, det er på 200 kvadratmeter. De bruger cirka 2 kubikmeter træ om året. Det er simpelthen til opvarmning. Varmt vand og rumvarme. De har så lige en solfanger op på taget. Men det vil sige, at inden den går til bageren, så kan man bare lige lave varme til det næste år. Så det er noget imponerende. Nå, hvor mange huse er der bygget i Europa?
Det startede meget, meget svagt. De første hus der i 91, og så kørte det herude, og nu går det bare rigtig stærkt. Mere end 20.000 huse. Det er lidt svært at vurdere, hvor mange huse, der er lavet efterhånden i Danmark, men jeg tror, vi er oppe på ca. 100 huse. Men nogle af projekterne, de store, det kan være, der er bygget nogle studenterboliger i Herning, som selvfølgelig trækker voldsomt op. Det land i Europa, som er, skal vi sige, førende inden for det, også hvis man ser på de firmaer, der laver komponenter til passive hus, det er faktisk Østrig. Og det er sådan i dag, cirka tæt på 30% af alle nye huse, det er faktisk passive huse. Og om 6 år, der vil alle huse, det vil være i passive hus standard. Så er der lidt omkring udseendet af passive huse. Det her, det er huse, som er opført i Tyskland, men I kan se, der er alle muligheder. Det kan være ganske almindelige parcelhuse, det kan også være lidt mere specielle huse. Det her, det er et dansk typehus fra firmaet Lind & Risør. Det er et projekt, jeg har lavet sammen med dem. Det er Lind & Risør, det er nok Danmarks største typehusfirma. De lavede 500 huse jeg tror det var i 2008, 500 huse. De lavede det første hus på Sjælland, passivhus, og det er også et certificeret passivhus. Det der er spændende her, det er, at det har kostet ca. 300.000 mere at lave end et almindeligt standardhus. Men de sælger simpelthen det her hus her nu. Folk, de ringer og bestiller dem. De har lige solgt to nu inden for de sidste 14 dage. Så det kører nu. Og det er altså meldingen fra de type husfabrikanter, som er gået i gang med det her. De får bestillinger på husene nu. Så der er marked. Der er simpelthen marked nu. Så er der også lavet nogle spændende projekter, blandt andet et i Kolding. Golfen, det er sådan nogle etageboliger her. Så er der et stort projekt oppe i Aalborg, det der hedder Bolig Plus. Det er ikke opført endnu, så generelt det bobler og syder mange steder i Danmark. Det gør det. Selvfølgelig så er der også Thisted Kommune, som har valgt stort set at være den mest ambitiøse kommune i Danmark. Og at alt offentlig byggeri uden for fjernvarme, det også skal være i passivhusklasse. Nu vil jeg kort lige fortælle lidt omkring de typiske krav til passivhus i Danmark. Noget af det vigtigste, det er vinduerne. Vinduerne, det skal være vinduer med 3 lags glas. Vi skal have en UV-værdi nede omkring 0,8. Det her, det er et hus med et tværsnit. Det er den sydvendte facade. Lidt skematisk, der er en masse glas. Der kommer masser af lys ind. Så er det rigtig godt isoleret op i taget og i væggene og her i terrændækket. Der er altid ventilationsanlæg i de her huse, som kan blæse frisk luft ind i husene og tage dårlig lugt eller skal vi sige brugt luft ud. Det man typisk gør med de her ventilationsanlæg, det er at man forvarmer luften. Luften den kan jo være minus 10 grader om vinteren. Så det man typisk gør, det er, at man forvarmer luften enten via et jordrør eller sådan via et lille jordkreds, og så kan man køre luften op til f.eks. plus 3 grader. Man sparer noget energi, og den fryser ikke til den her veksel her. Om sommeren, så kan man simpelthen bruge jorden til at køle huset med også. Det var vinduer, og så har vi selv isoleringen. Det er jo voldsomme mængder, så det er klart, at isovære og rockwool, de kan jo godt lide det her. Når vi er oppe på cirka en halv meter i loftet, 30-45 cm i væggene, og i gulvet op imod en halv meter. Vi har altid varmegenvinding på, og så klimaskærmen, den er meget, meget tæt. Tæt på at være 5 gange så tæt som i almindelige huse.